Altså det, jeg gerne vil med her, det er lige netop at være mere synlig for medlemsvirksomhederne. At de har et sted, de kan rette spørgsmål til og være den, som finder ud af trendsene og hvad der er muligheder for de forskellige firmaer. Det er det, jeg gerne vil. Jeg vil gerne være den, som de kan spare med. Det tænker jeg er min fornemmeste opgave. Min hverdag den er meget forskellig. Der kan være konkrete projekter, som kører lige nu. For eksempel den arbejdsgruppe, vi har omkring at få afgifter ned på gas til lastbiler. Og vi har 5G, som alle snakker om.